Jeg siger bare, skal det virkelig altid være roer, Bertie? En skøn jomfru i nød! Til undsætningen, fedt! Forsvind med dig, dit ækle krapyl! Ja, nemlig. Det er det, der plejer at ske, nemlig. Hvad skete der, frøken? Jeg var i færd med at plukke bær, da det bæs pludselig kom væltende. Det var så i dog. Men dog. Lidt vand. Bertie, er du rar? Som de vil, herre. Min helt egen prins Charm. Det er prins Ivan dog, egentlig. Ja, en prægtig ung buk på en farfuld, ja, nogen ville endda sige heroisk færd, efter den gyldne fjer. Læg den tilbage! Bertie, tig nu stille. Jeg er lige midt i noget her. Men herre, hun tog deres medaljon. Hvor du har beskyldt den stakkelskønne jomfru for tyveri? Efter alt det, hun har været igennem. Røverske! Tror du, du kan stjæle både medaljon og hjerte fra prins Ivan Dau? Yep, medaljon, om jeg må bede. Tror du bare, jeg sådan giver den fra mig? På? Hvor strengt, jeg var ikke parat. Fordømt! Den bedrageriske troldmand svor på, at eliksiren ville virke i mindst en time. Den tager jeg. Nej, du gør ikke. Var vi ikke et skridt længere, røverske? Som ridderlig prins kan ikke kæmpe mod kønne piger. Det vil næppe være en fair kamp. Du slog hende! Det var ikke med vilje. Skete der noget? Ja, det er fint. Det skal bare have et øjeblik. Ligger du og græder? Nej. Om noget, så lærer jeg. Godt så. Fint. Så tag din dyrebare medaljon. Kom så på. Sikke en pige. Er de rigtig vel, herre? Hvad? Selvfølgelig er det det. Hold op med at pylre, Bertie. Kunne du da ikke se, at det var rent skuespil? Tror du, en pige kunne besejre den mægtige Ivan Doe? Helt ærligt. Er vi klar, herre? Ja. Færen kalder.